er Huntingtons? Huntingtons er en arvelig sygdom, som gradvist nedbryder celler i nervesystemet, der medfører en tiltagende demens i voksalderen. Huntingtons sygdommen ses som en gradvis degeneration af neuronerne først i centrum i mellemhjernen, derefter spreder sig til storhjernen og spreder sig igen. Derefter i hjerne. Okay. Hvor i hjernen rammer sygdommen, og hvilken effekt har det på nervesystemet? Sygdommen opstår i mellemhjernen, altså hvor kroppens nervesignaler samles og distribueres til storhjernen. Sygdommen nedbryder nervecellerne i mellemhjernen, så kontrol med muskelbevægelse samt personlighed påvirkes. Sygdommen medfører neurologiske og psykologiske symptomer, inklusiv demens. Hvilket kromosom er der muteret i sygdommen, og hvordan? Huntingtons er et autosomalt dominant gen på kromosom nummer 4. Huntingtons er en autosomal arvelig sygdom, det vil sige ikke baseret på kønskromosomerne, men derimod på autosomerne. Dette betyder, at den påvirker mænd og kvinder med lige stor sandsynlighed, fordi det forandrede gen er placeret på et kromosom som det samme hos begge køn. Man skelner mellem genmutationer, som er fejl i et enkelt gen, og kromosommutation, som er fejl, som omfatter hele stykket af kromosomen. Det er monogen sygdom, som man arver, når blot det ene af de allele gener er defekt, og der er derfor 50% chance for sygdommen. Af skemaet ses, at hver gang familien får et barn, er der 50% chance for et barn, der vil udvikle sygdommen, nemlig genotypen HH, lille h, og 50% for chancen for, at de får et rask barn, nemlig genotypen lille h. Skemaet viser nedarvningsmulighederne for forældrepar, hvor manden har Huntingtons syge, mens moderen er rask. Man kan undersøge dele af menneskets genom, der nærmere såkaldt gentest. Formålet med disse tests kan være at identificere et bestemt sygdomsgen, som optræder i en familie. Herved kan sygdommen identificeres, kan udføres på raske såvel som syge samt fostre, bruges blandt andet til at lave stamtavler. Når det er for at undersøge for en sygdom, testes kun dette gen. Inden for kriminalteknik testes større dele af genomet. Man laver en hel DNA-profil.